Farmtrac 25G HST. HST det står, som mange ved, for hydrostatisk gear, men det er ikke det, der er interessant. Det, der er interessant ved den her maskine, det er det, der står her, og ikke mindst det, som ligger her. Det her, det er nemlig et 350 amperes batteri, 72 volt, og det yder 15 kW. Det svarer til de kræfter, du har i en 25 hestekræfters dieselmotor, og det er immer væk en god portion. Du oplader den derhjemme i et ganske almindeligt stik. Der skal bare være jord til, ellers så lader den ikke noget som helst, og en fuld opladning, den tager omkring 6 timer. En traktor er selvfølgelig ikke bedre end de redskaber, man kan få til den, og det gælder også en eldrevet. Vinderup Maskiner, som står for importen af Farmtrac'en, de har sørget for, at der er en serie forskellige redskaber til den. De har entreret med det italienske firma Sigma, som er kendt for at lave kvalitetsmaskiner. Det her er en såkaldt mulcher, det vil sige, at den kommer med hammerslagler, som kværner høj græs, som var det ingenting. Farmtrac 25G HST kommer med hydrostatisk gear i 3 grupper, høj, mellem og lav. Hastigheden er op til 17 km i timen, og PTO'en kører med 540 omdrejninger i minuttet bagtil og 2200 omdrejninger midt på. Den kan udstyres med frontlæsser og kommer med et bredt redskabsprogram. Kompakttraktoren kan indregistreres til kørsel på offentlig vej. Farmtrac'en her, den bliver egentlig produceret i Indien, et sted, hvor de har lavet maskiner i rigtig mange år. Den er i dag ejet af Kubota, hvilket betyder, at den skal igennem alle Kubotas kvalitetskrav, før den overhovedet kommer på markedet. Den har været på markedet i USA i 5 år, i Europa i 3 år, og nu er den formentlig den første serie fremstillet batteridreven traktor i Danmark. Når den nu har været på markedet i USA, så er den jo forsynet med alskens sikkerhedsforanstaltninger, så der er en række startsprocedurer, man skal igennem. Først og fremmest, gear skal være neutral, PTO'en skal være slået fra, håndbremsen skal være trukket. Derefter, der kan vi så tænde for tændingsnøglen eller hovedstrømmen hernede, sådan der. Sørg for, at gassen er skruet helt i bund her, der er en dejlig gasknap her. Så kan vi tænde for tændingsnøglen og tænde for tændingsknappen. Så er den i gang, som I kan høre, eller den er i hvert fald klar, fordi det er først, når vi drejer op for gassen, at der kommer knald på. Som nævnt, så er Farmtrac'en her en af de første, hvis ikke den allerførste serie, producerede eldreven eller batteridreven traktorer i Danmark. Den svarer så cirka til 25 hestekræfter, og vi kan lige så godt vende os til, at nu kommer de eldrevne maskiner, fordi næste år så kommer den i en 30'er, og så kommer der en 35'er, og så bliver de større og større. Så nu kommer de batteridrevne traktorer. Den er 104 cm bred, hvilket gør den ideel til steder, hvor du både skal arbejde inde og ude. Det kan være fritidslandbrug, det kan være folk, der har heste, det kan være store bygninger, hvor du skal transportere ting ind og ud. Den har virkelig de kræfter, som en 25 hestekræfters dieselmaskine har. Den er super nem at arbejde med. Den har selvfølgelig servostyring, og den har alle de ting, som vi kender og forventer af en traktor nu til dags. Den er ret perfekt.